Velkommen til Foreningen 1872. Vi har til hovedformål at skabe en positiv udvikling i Kramnitze, hvor vi forbedrer, fastholder og vedligeholder en vis kvalitet i faciliteter til gavn for lokalbefolkningen, grundejerne og besøgende. Foreningen 1872 tager initiativ til nye projekter og sikrer finansieringen samt gennemførelsen af dem, herunder den fremadrettede vedligeholdelse. Foreningen 1872 arbejder pt. På at etablere et kulturcenter i kombination med både et velkomstcenter og en købmand. Vi vil medvirke til at skabe en værdistigning i området for alle, der tænker på fremtiden med respekt for historien og fortiden. Vi er meget bevidste om at værne om miljøet og det sunde liv, og der tænkes i grøn energi i respekt for de kommende generationer. Vi vil fremhæve de historiske og stedbundne aktiviteter i området, såsom Kramnitze Havn, diget, stormfloden i 1872 med den efterfølgende tørlægning af Rødby Fjord. De gode og sunde lokale råvarer samt kulturen og kunsten i området vil være naturlige indsatsområder for os at fremhæve. Meld dig ind i foreningen allerede i dag. Det koster 1000 kroner i oprettelse og efterfølgende 100 kroner om året. Følg med på www.kramnitze-1872.dk